Close your eyes in the morning sun. I feel you touch me on the pouring rain. And the moment that you wander far from me, wanna feel you in my arms again. And you come to me on a summer breeze. Give me warm in your love and softly leave. And just leave you me. Vi skal have et mål. Et mål. Hvad fanden er det her? Ja, et mål. Noget, I skal opnå, mens jeg er. Vi har kraftedeme ikke lyst til at være i kirke. Vi har ikke. Jamen, I kan lave noget udenfor, hvis I gerne vil. Hvad fanden skal det kunne være? Jamen, vi kan grave et hul. Eller... Jamen, det lyder som en rigtig fin idé. Du skal da for sjov, dine spasser. Nej, det lyder som en rigtig fin idé. Vi skal simpelthen grave et hul til det næste, der går bort. Vi skal grave et hul til det næste, der kaper. Det er fandme nemt, det her. Ja, yeah, det gør det sgu da sikkert. Ja, der for de her lorteskovle. Fuck ham, I var en spade, mand. Nej, det må være, det må være det. Hvad så? Jeg tager på jord. Oh, fuck. Nej! Hvad sker der? Vi bærer, eller? Jo, kraftigt. Ja. Dårlig far. Jeg gider ikke det pis. Hvad fuck, men ikke for nogen ordentlig gravsten. Hvad sker for familie? Hvad gør vi? Så. Eller køber ind. Vi køber ny. Ja. Would you just like come? Yeah. Ba ba ba. Hvad så, drenge? Hvordan gik det? Ja, hvordan gik det egentlig? Kraft, ikke nok ordentligt skovl. Jeg fucking dør, mand. Hvad skal du til for? Jeg er fucking galt. Ja. Vi har ikke nogen ordentligt gravsten. Ja, det gør jeg. Så den er det, jeg lige lavede lige før? Yes. Så...